Hey, hvad så YouTube? Så kommer der endnu en video ind, og vi skal spille lidt mere karriere. Så vi skal spille en kamp, og måske, jeg ved ikke helt, men ja. Ja, så skal vi snakke lidt om andet. For helvede, så skriv du bare en kommentar, hvem jeg gerne vil have. Eller I gerne vil have, jeg skal købe. Næste gang, der kommer, hvad det hedder, transfervinduet. Næste gang det kommer. Ja. I morgen, der kommer der, nej, jeg skal se, hvad der er det. Jeg tror, det er overmorgen, der kommer også en ny video igen, så Eriksen. Fuck, afslør budmand. Okay, nu laver jeg bare lidt sjov. Der er jo ikke gider at købe ham for det her. Hvis det var, så fandme gerne til ham. Det så, vi gider ikke til Erik, for det er for dyrt. Okay, tænker jeg bare. Jeg mener desværre ikke, at han er så dyr. Fanden. Ja. 47 millioner. For... Beep, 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 beep. Hey. Ja, selvfølgelig gør det. Skal du ikke til Wolfsburg? Fuck, det er sådan en lorteklub. Okay, der er måske en eller god to der. Ja, Naldo og helt klart Diego. Nogle mere gode nu. Så når de begge to er brasilianere. Det hold, det tror jeg, vi skal spille mod i dag, og så vil jeg prøve at vinde. Spil kamp. Jeps. Jeps og Debson, og så skal der spilles. Og vi har altså ikke nogen trøje, der passer. Det kan også være lige meget, fordi de bliver også til mænd. Så ham der Kulu Yik, hvis jeg noget siger ham, han er også til mænd. Hej. Så kan vi lige se mig igen, fordi det bliver sort skærm. You control my fingers and I control your finger. No. Godt, det skal være det overside, så kom for satan. Der nu kan jeg ramme. Jeg ved ikke se på det. Hvad er det for noget, man? Du søger det lille hoved. Yeah. Sådan. Det her, jeg tror, det er Nick-holdet hedder. Sådan noget, eller en forkortelse. Det skulle være meget dårligt. I hvert fald min... Hvad? Stopper du gør? Den der George. Han er også til mænd. Du sutter. Han er til mænd. Det kan man se på ham, fordi de sutter. Ej, det er fandme grimt navn. Eller efternavn, hvad det nu er. De sutter. Jeg kommer så ind på, hvad om det er mænd eller ej. Det er sikkert, fordi han er også til mænd. Lol. Hvis det går mål lidt, så er det jeres skyld. Nej, bare gæs. Der er ikke nogen sommer. Det er. Du er sommer til minde. Kom så. Godt. Varmer. Så kommer Akbundler. Han tager synestregen, han kører hele turen, og han... for satan. Hey, der er stereo. Han kom til chancen, men han misser. Og det tyder på noget, som vi måske nok godt ved. Men han er til mænd. Nå, lige meget. Kom videre. Okay, kom så. Og bunder. Ej, fuck, kom nu, mand. No, man.
Og så, jeg håber, at vi skal subscribe lidt mere. Fordi at der er kun kommet indtil videre, det er så en af mine venner. Hvad fanden jeg? Subscribe, man. Fucking ved jeg. Det koster Fischer. Bam! Bam! Nej. Helt takle. Okay. De sutter, det er så klamt, han hedder det. Det var nok også derfor, han er til mænd. Lesbian. Kolojik. Han er så underlig. I hvert fald i mit hoved. Mit hoved. Hvad for et hoved? Okay. Det er godt for vidt. Kom nu varme. Døb. Okay, vi skal spille norsk spil helt færdigt igen. Det er fandme godt sidste gang. Spille norsk spil. Så skal vi bare have bolden op af. Takle. For helvede. Jeg skal have den fucking bold. Fucking. Okay. Okay, det her kan vi ikke spille norsk spil. Jeg vil hellere have en kontra. Hey! Han skubber! Helvede dommer der er gul kort. Den er også til mænd. Eriksen han til kvinder. Sådan. K-power, det hedder vi. Det ved vi ikke. Ja, løb! Nu er det fandme nu. Lad nu være med at takle for helvede. Til neden det der han laver. Laura. Selvfølgelig løb! Okay, norsk spil fra nu af. Løb! Kom nu til sagen. Hvad laver han? Ej, det er lige sådan en dårlig hold. Okay, det er dårligt, men det er lige fra det norsk spil. Det er fandme godt. Norsk spil. Det tænder vi på. Goal! Sådan, Akbunla. Ja, men jeg synes, det er svært. Jeg tror, jeg tager den på legendarisk. Eller sådan noget. Jeg synes, det bare professionelt. Nej, det er det sgu ikke. Tror jeg. Det ved jeg ikke. Okay, nu tager vi hele turen. Kom så, Fischer! Vi tager den. Hey! Det har været sådan en lort. Det har været lort hver dag. Det er dejligt, at jeg får fri fra skole. Og endelig. Der er sikkert nogen af jer, der lader fri. Min fætter, han... Jeg tror også, han... Nej, hvad fanden laver jeg? Jeg troede, det var en, der spiller. Norsk spil! Min fætter, jeg tror stadig, han har sommerferie eller sådan noget. En uge nu eller sådan noget. Jeg skulle også have en uge. Ellers så har han ikke det. Jeg tror nok. Det er den 20. august, han skal i skole. Det er fandme op. Jamen, så er det godt, det er fredag i morgen. Lad nu var han er til midten, lad nu var. Nu er han også til midten. Kom så, Eriksen, du er jo ikke til midten, så du kan godt gøre det. Du kan godt finde ud af norsk spil, Eriksen. Okay, den der kan man nok ikke løbe på. Men jeg kan takle på den. Hey, det var da norsk spil. Vildt. Ja. Du må aldrig sige nej til en god gang trold eller ej. Dun.
Jeg vil fandme ikke tabe den her kamp. Jeg tror, jeg... Hey! Tag ham! Nej, den var... Final. 200 år PSV. Nej! Hvad fanden hedder han? De sutter. Klamt. Altså, hvis jeg kigger dernede... der hvor man kan sige, hvad fodboldspillerne hedder, og væk med den. Norskspil. Norskspil. Nej, jeg kan ikke nå at norskspil. Groningen. Det var dem, jeg spillede mod. Jeg stod ikke med noget mod. Nej, nej! Det der T, jeg tror, det står til de sutter. Fucking get in. Pas ved fucking bold. Okay. Okay, nu løber jeg bare. Det er vildt. Det der, det er vildt. Det er fandme vildt. Okay, lad nu være. Fucking svin. Nå, lad nu være. Ud målmand. Fuck. Nej. Hvorfor? Det nu var. Det der, det er typisk. Og så scorer han sikkert også lige 90 eller sådan noget. Norskspil? Nej. En lop. Og det klør. Det er bare penge. You control my finger and my ass. Væk! For helvede! Væk med den bold! Norskspil nu! Okay, nu kommer det norske spil. Jeg kan aldrig nå at lave det. Jeg glemmer altid, når jeg skal lave det. Okay, jeg tror, at næste kamp, så laver vi norsk spil. Endnu en, der til mænd. Altså, det er så frækt. Til mænd. Jeg ved ikke lige, hvad han tænker på. Nu var med spillen. Det er så humoragtigt. Ja! Hvad skete der? Offside. Haha, han lærer det. Ej, nu skal det fandme... Jeg kan ikke takle hans handbilleder. I ham! Okay, nu får jeg et mål. Det ved jeg kan mærke det. Ej, kom nu for helvede. Sejt igen. Det lærer det. Han er fucking gammel, mand. Ja, kom så. Ja. Nej. Hvad fanden nogen kan spille til det? Ja. Og så endnu. Kom nu. Du er hurtig. Men stadig ikke. Også lidt underlig, synes jeg, han er. For helvede, der er straffe! Det han fælder mig! Fucking lag der, mand. Okay. Jeg har en på længe der. Nå, det var alt for det, dreng, så vi ses. Hej.